Hej alle sammen. I dag skal vi spille Roblox Rivals, og vi skal flække nogle små børn, og det kan blive mega fedt, når vi spiller nogle 2v2's. Så venter vi lige på, at vi kommer ind. Så hvis I ikke har set min nyeste video, så unboxede jeg altså en hel masse ting. Nu gør jeg lige så jeg ikke se det, men jeg har altså en hel masse ting nu. Så som I kan høre, så er jeg lidt forkølet. Nå. Hey, der var ikke nok flere personer, der ville join. Så gør vi bare en shooting range. Jeg tror, jeg manglede. Okay, vi er på vej ind. Let's go. Okay, jeg tror snart vi kommer ind. What the skibidi? Vi kommer mod nogen, der er level 3 og 2. Jeg håber ikke, det er en cheater. Eller 2. Det vil blive rigtig irriterende. Så gør vi hurtigt grenade jump. Okay. Nej, jeg viser. Ostepop. Det er lige meget. Ja, så jeg er ikke varmet op det. Det kan man godt se. Let's go! Min teammate klarer det hele. Vi kan godt klare det her. Ham der smuttede bare midt i skærmen. Spillet. Wow, det var nemt. Det her er godt nok nemt. Min teammate tog ham. Min teammate. Jeg er faktisk den med mindst damage. Det skal vi lige have lavet om på. Okay, de livede begge, de var for kampe. De var for bange. Så det er jo fedt. Så spiller vi bare endnu en 2v2. Vi gør lige sådan der. Fordi at det er ikke 2v2, vi skal spille. Vi skal prøve at lave en Swiss standoff 1v1. Så det bliver mega hyggeligt. Vi skal bare dræbe en anden person. Det bliver meget nemt. Håber jeg. Fem, 4, 3, 2, 1. Yeah! Playground. Nej, Dogs faktisk. Jeg vil spille Dogs. Yeah. Det blev Dogs. Så mit mål det er altså bare, at jeg skal skyde om en gang, fordi så vi kan se ham og kun et liv. Men man har også kun en i det hele. Boom, backstep. Ja, det var egentlig ikke backstep, men jeg fik ham et hug. Fordi man kun har et liv med knifen. Det var nemt. Det var den første. Jeg tager det.
Jeg er ligeglad med, om det er en unfair kamp. Jeg skal bare vinde, og det er det ikke. Han er level 81, og han er på en mobil, og jeg er en computerspiller, der kun er level 94. Det er slet ikke unfair. Og jeg har lige fundet et glitch i det her game mode. Og han er død. Wihoo! Og han var fanget. Så det var fedt. Så lad os prøve at spille endnu en Swift Standoff. Og så håber vi får nogen, der ikke er alt for gode, men heller ikke alt for dårlige. Bare lige så jeg kan vinde. Men jeg også får en lille challenge. Altså jeg skal prøve, for jeg kan vinde. Det blev dårligt. Eller, det er fint nok med, men... Oj, det var ret nemt. Wait, er det her en cheater? Så jeg lige, hvor hurtigt han kom. Men hvordan kan han dash? Der er ikke noget med knife, hvor man kan dash. Nå, det er sådan han dasher. Åh, det er... Jo. Nå, nu ved vi, hvordan vi gør det. Så nu kommer vi til at vinde. Boom, så snipede vi. Jeg vidste ikke, man kunne dash med knife i det her game mode. Så kukker vi lige hurtigt. Nej. Hvis ham her sygt bliver toxic nu, ikke? Det er helt vildt så. Det står 3-3. Det er en meget intens kamp. Jeg tror godt på, at jeg kan vinde. Og så længe man tror på det, så kan man klare det. Boom. Jeg skal bare dræbe ham. En gang mere. Og så har jeg klaret en daily task. Nej. Okay, sådan det. Jeg skal være locked in nu. Okay. Det her bliver crazy. En lang glitch, jeg er ligeglad. Boom, jeg dræbte ham. Nå, hvis I... Jeg håber, I kunne lide den her video. I må meget gerne like og subscribe og trykke på klokken. Hej hej.